Ikke nu har vi så. Men jeg der også er kommet tilbage. Inde på Mibook, der er selve opgaven. Så gå derind og sikre jer. Fake 4 Milo. Jamie, hørte du det? Selvom du sidder med telefonen, så skal aflevere sig 5 minutter. Det er jo Nora. Kan du huske i går? Hallo? Hold din kæft, du ændrer dig nu. Kraftigvis. Musik godt. Men tak, du er bare en skatterpas. Jeg er ikke fucking venstrehåndet, gør det med højre.